så velkommen tilbage til endnu et afsnit af... Ja. Jeg har simpelthen lyst til at lave sådan en lille serie, men jeg ved ikke, hvordan man klipper og sådan noget. Altså... Har du snart tømt de her lande i dig? Så kan jeg godt drikke noget vand også. Jeg har ikke en til hver dag. Sådan nogle pletter. Hvordan laver jeg lige en film her på YouTube? Hvis jeg skal bruge iMovie, så kan jeg ikke. Wait. Benjamin, hvad har du gjort for at lave de der sange i virkeligheden? Husk at like, abonnere, husk under 10 subscribers, så laver jeg en subspecial. Husk at like, abonnere og subscribe. Hej.